lifting over. Så løft knæene så højt som muligt. Igen, meget ved med armene ud. Og det her, det venter den. Det trækker vi sidste igennem. Hvis det er lige der, løft armene så højt som muligt. Hold den her. Hold skulder. Ned. Plus 10 sekunder. Det er ikke måde. 10 sekunder endnu. Der igen. Så nu, 10 sekunder tilbage. Arbejde igen. 5, 4, 3, 2, 1.